havde jeg sammen, og i dag så har vi Oscar med i dag. Og så ja, jeg ved ikke lige helt, hvordan man præsenterer. Så har vi Anton, og så har vi Gustav. Ja, det er dig. Og så i dag så skal vi simpelthen lave sådan en sige det eller få konsekvenser. Og så, ja, hvis nu, at man ikke gider at sige det, ikke? Så lad os sige, ja, altså det er et eller andet spørgsmål, så får man en over lammeren, så ja. Så jeg skal starte med Gustav? Ja, vi starter med Gustav. Det er til mig. Lad os starte med Gustav. Okay. Er der nogen, der har et spørgsmål? Nej, heller vi skal stå her, så skal jeg stå der. Hvad for et spørgsmål skal vi have? Okay, Gustav. Har du tænkt dig at omtale dig om, hvem du har været kærester med? Ja. Vil du omtale dig om, hvem du har været kærester med? Eller vil du have ret over den nalderen, den hedder? Åh, jeg fik stød! Det går ondt. Nå, så er der Oscar. Ja. Okay. Nu ved jeg, at du er sådan en lille dame laver, sådan noget dameautomat. Hvem er du vild med? Ingen. Der bliver simpelthen svaret der. Okay, det er Anton. Det er stærkt. Ja. Jeg gider ikke flytte mig. I skal hive mig. Nå. Okay, Anton. Okay. Hvor mange kærester har du her? 5. Okay, nu ved jeg, at du har mange venner. Er der nogen, du har fortrudt? Er der nogen, du har fortrudt at blive venner med? Nej. Der er der ikke. Er det mig? Nu er det mig. Så er det mig igen. Det er mig. Det er godt. Skal jeg stille et spørgsmål? Ja. Der er noget personligt. Noget, man skal have den latter over fingrene over. Personligt. Hvad kunne det være? Har du nogensinde fortrudt at spille Skylanders? Nej. Det kan man simpelthen svare ærligt, da. Ja, ærligt. Helt ærligt. Okay, Oscar. Hvem har du kysset? Vil du svare? En i børnehaven. Vuggestuen. Det er med navnet. Og det er? Nej. Så vil du ikke svare på? Nej. Ved du overhovedet navnet? Ja, jeg ved det navnet. Jeg tror, alle ved, hvem der er med, der kysser med, hvis man har gjort det. Det gjorde så er det Anton. Anton. Ja, hvem skal så stille spørgsmål? Jeg tror, at min mor lige skrev til mig. Kom og gør det. Hvad klokken? Stiller du spørgsmål? Ja. Okay. Ja, sorry. Kom. Kig mig i øjnene, når du stiller mig det. Er der nogen, der har fortrudt at være kærester med? Ja. Hvem? Det kan jeg sgu ikke sige, det skal du sige. Det er helt i orden, det er helt i orden. Ej, jeg kan ikke bruge mig. It's cover time. Okay. Så skal jeg ikke bruge det. Hvem er din bedste ven? Vil du sige det, eller ikke? Har du flere? Hvem er din bedste? Nej, den bedste. Den er faktisk noget svært, fordi jeg er sådan, det er fuldkommen... Hvis du gider at sige den, så skal jeg have den. Jeg har bedste ven, det er Vil du sige det? Eller kan jamen, du? Jamen, jeg ved ikke. Jeg ved ikke, fordi at der er så mange... Og du får ikke netop fingrene selv. Ja. Du ved ikke det. Det er mig. Det er så meget forvirrende. Det er mig. Okay, Gustav, jeg har det perfekt. Jeg har det perfekt, Gustav. Okay, så... Okay, Gustav. Ja, Gustav. Det er personligt, det her. Kig mig i øjnene, når Gustav eller Oscar stiller dig det. Mor eller far? Det gider jeg ikke svare. Mor eller far, det gider jeg ikke svare på. Ej, jeg var fucking dårlig. Sådan, Brian. Kom så. Okay, Oscar. Det er dig, der skal ud. Jeg har ikke et spørgsmål. Okay. Hvornår er det sidst, at du kysser nogen? Han har aldrig kysset nogen. Det har jeg lige svaret. Det har jeg lige svaret. Det havde jeg svaret på lige før. Det var faktisk... Du skal have et spørgsmål med, eller hvad? Ja, skal vi tage det til?
bare tage den ud. Hvornår var det den sidste kæreste, du havde? Bas. Jeg har ikke haft den. Okay. Ja, det er godt. Du sidder og snæver med dig. Nej. Hvem skal stille Anton spørgsmål? Det er også godt. Er det mig? Nej, det er Gustav. Nej. Ej, nu sidder. Ej, nu sidder. Hvem var din bedste kæreste? Det vil jeg ikke svare på. Den følger mig jo. Åh, oh, du mødte! Nej! Jeg mødte så. Så mig. Skal vi tage en for spørgsmål? Okay. Ja. Det får alle sammen. Er klar? Den er så svær. Ramoulade eller ketchup? Ketchup. Nej. Får faktisk ikke en skidt. Jeg laver ramoulade. Okay, jeg har det perfekte til Gustav. Bivet eller Heinz? Ketchup. Heinz! Hvad så? Giv mig den grønne spørgsmål. Hvem er det så? Som skal, er det dig, der skal stille spørgsmål? Eller? Ja, så tror jeg. Jeg har et godt spørgsmål. Har du fortrudt, at du har kysset med hende i vuggestuen? Jeg kunne ikke tænke der. Nej, du kunne slet ikke tænke der, hvor du kysset med hende. jeg kan ikke huske noget. Nå, men synes du så, hun var pæn dengang? Det kan jeg ved jeg jo ikke. Synes du, hun er pæn nu? Nej. Okay, jeg har en voldgård sådan til Anton. Familie eller venner? Det er svært, fordi familie dem opvokser jo med. Det er dem, der passer på mig. Ja, og venner, de var dumme. Det var det, jeg svarer for. Hvor længe er det med? Jeg er helt seriøst. Prøv at stille din hånd herovre, så. Sådan er bred. Okay, jeg hang det ud i. Jeg kan faktisk lade det ondt for mig selv. Okay. Valder eller forældre? Det vil jeg lige svare på. Skal jeg tage hånden frem? Han kan lige skal bare begynde. Ja. Valder. Ham. Jamen så altså på et tidspunkt. Så ja. Præcis. Hvad siger du? Forældre? Eller siger du? Ja, sikkert forældre. Okay. Gustav, jeg har det bedste spørgsmål til dig. Gustav, vil du helst hænges eller stenes til døden? Stenes til døden, det betyder bare, at der er folk, de holder dig eller sådan noget, og så kaster de bare sten efter, indtil du dør. Det er sådan, man kan hænges. Du vil hænges? Så går det ikke hurtigere. Hvem kan du bedst lide? Mikkel eller Jeppe? Det er helt lige. Jamen, det... Altså... Det er jo helt... Du kan ikke svare, så... Jamen... Nej, men fuck det! Søg på grillen! Nå, nu skal du holde din hånd der. Ja. Lige her. Så på grund af hvis nu du flytter den, det godt. Så ved du godt hvad der sker. Jeg holder den. Kom nu. Så er det Andre Alsen. Mouth went. Okay, jeg har en god en. Tror jeg. Okay, jeg har en god en. Hold lige han god en. Danmark eller USA? Gustav, det er fandme jordeligt spørgsmål. Det er lige for, man skal have nyt en fuck, du ringe. Ja. Det er ligesom det samme som kniv eller gaffel. Jeg vil Danmark. Nå, kan okay, jeg kunne fuck, du har ringet dig. Fuck, du har ringet dig. Kniv eller gaffel. Okay. A eller B. Memes. Jo, jeg har en. At rejse rundt i landet, eller sådan forskellige lande, eller at se Grand Prix. Hvad? Altså jeg vil sige Grand Prix. Det der. Så gør jeg da hellere at rejse rundt omkring i. Det var fandme. Så kan vi bare rejse rundt i landet. Det var faktisk
Det var næsten lige før, at du var det var værre end den der USA og Danmark. Det var så. Nej! Okay, jeg tager stille spørgsmål. Måske en anden kniv eller gaffel. Nej, okay. Gå så, jeg har et. Hvad vil du helst være fan af? City, hvis de lå i Manchester City, hvis de lå i, altså der hvor Kim Fenmore ligger, deres liga. Eller vil du så, sådan at de aldrig vinder liga, og man ikke ser dem i fjernsynet. Eller vil du holde med, United. Ja, jeg vil holde med United, City. Som vinder mesterskaber. City. Hvad fuck, jeg er skuffet. Wow. Det gjorde jeg altså ikke. Okay, jeg har en godt spørgsmål. Viggo eller Gustav? Fuck, du er bad boy, hvis du siger Viggo. Bad boy. Jeg er klar. Hvad skal du tænke mig om? Hvad skal du være med, svar? Hvad er det her, så? Ja. Ej, det gider ikke. Det kan jeg ikke svare. Åh, satan, det sagde bare. Okay, jeg har en. Okay, nej, jeg har mor eller far? Har du selv? Ikke til dig. Okay, jeg har en god en. Hvem er sjovest? Os tre. Ej, kunne du ikke klare på, vel? Lad mig lige svare. Hvad er det, jeg Vi er som sjov på forskellige måder. Ja. Ej, jeg var lort. Så er det dig, Andreas. Det var sådan en god. Fordi Andreas er sjov, uden han ved det. I virker til, at ja, vi sagde ikke sjov. Og I var jo generelt sjov. Ja. Okay, Andreas. Okay, Andreas. Hvad er det, man kan besvare? Okay, Andreas. Dine venner, eller... Det var svært, hva'? Ja, det var svært. Ej, jeg ramte dårligt. Søren, ikke to gange. Hvad til mig! Det er sjovt, hvem er Søren. Okay, Gustav, mig eller Viggo? Fandme godt, det der. Shawarma. Nu stiller Andreas ikke meget spørgsmål. Ja, jeg er videnskaben. Og jeg har også en god en. Du gør, du bliver spurgt. Okay. Eller røv. Altså, det er... Nej, jeg har et spørgsmål. Gustav, jeg tror. Jeg ved godt, hvad for et der. Andreas. Nej, Oscar. Hvis du skal have en kæreste, hvad vil du så helst have på en? Store bryster eller store røv? Det er bare det. Det er det. Lad os sjovt til hinanden. Altså, jeg har et... Okay, vil du leve... vil du... bo i en storby? Mm. Det er sådan, hvor der er trafik, men der er mange flere ting at lave. Mm. Eller vil du på camping et helt andet sted, hvor der er en minigolf og sådan noget. Ligesom Jambo. Der er larm i en storby, og der er ro i den. Jeg tror faktisk, at jeg kan. Jeg godt lide at få ro. Jeg hører nogle folk, der fucking mukker det hele. Så er det Andreas. Okay, Andreas, jeg har... Vi tager sidste runde. Nej, Andreas, så tager vi sidste runde. Okay, Andreas. Fattig og rig. Eller... Hvad? Nej, det kan jeg ikke. Okay, jeg har rig eller ikke have nogle venner, eller fattig og have venner? Hvad siger du? Vær rig og ikke have nogle venner, eller være fattig og have venner? Var fattig og ikke at have nogen venner. Var fattig og have venner, mente jeg. Ja. Okay, jeg har et til Gustav. Ja. Vil du helst være grim og være kæreste med en, der er smuk, eller være smuk og være kæreste med en, der er grim? Den er sæt svær. Du får helt, hvis du er grim. Kring! Miau! Miau? Nå. Nå. Jeg gider også, at der er sådan en ordentlig spørgsmål. Det var det jo et ordentligt. Nej. Hvis du skulle date en, hvem skulle du så være? Fortsæt. Nej. Hadde jeg troet, at hende der er fra Simster. Ja, det er jo Simster. Det
Det er en, som har... Det er en, jeg laver, som er sådan helt... Der ligner kul. Har hun sådan, hvad hedder det, tørklæder omkring, så går hun bare bikini, og ups, der hænger heroppe, og så en kip mave og stor rev. Ja. Ja. Så altså sidste spørgsmål. Nej, det er så mange. Nej, nej, fordi der, den er 14 minutter. Nej, det er bare mig, det er den her danser også. Det kan man nok gøre. Okay, jeg har et trøjer. Går i skole og ikke har nogen venner og... Ej, det lyder bare rigtigt. Det er efter det første ord. Okay, jeg har en. Har følst af en master. Få en uddannelse og blive sådan arbejde som normalt sted, eller ikke få en uddannelse og have venner. Altså have en uddannelse og ikke have venner, ja. Eller ikke have en uddannelse og have venner. Ja. Så vil jeg nok helst have en uddannelse og ikke nogen venner, fordi hvis jeg har nogen uddannelse, så får jeg lidt penge, og så bor jeg jo på gaden. Ja. Hvad kan mine venner sælge for det? De kan tage dig med på i huset. Jamen så har jeg jo ikke nogen penge, så hvis de andre lige ser at få noget fucking rimsum og sådan noget, så sidder jeg bare der. Så sidder jeg med sådan en tørt fucking cola, der er åbnet for 4 dage siden. Ja, ja, ja. Okay, jeg tror, jeg har en rigtig dårlig en. Vil du have den? Bær, hvem har ellers en anden en, fordi at han siger, at det er en dårlig en. Okay. Jeg har en. Sommer eller vinter? Nå, hvad er det? Bugatti eller Lamborghini? Hvad er det, som er flot spørgsmål? Det er det sgu ikke. Altså, hvorfor tror du, den er der? Fordi det er en Bugatti. Ja. Så nu vælger jeg Bugatti. Er det færdigt? Nej, ikke. Jo, det er færdigt. Det var dagens video! Dagens video! Dagens 300 subscriber! Eller hvis vi får 1000 subs, inden vi dør, så hopper vi ud fra bro. Hvis vi får 5 likes, så løber vi 1300 km. Ja, nej, hvis vi får 5 likes, så går vi, hvis vi løber ud. 4 års video! Nej, det gør jeg fandme ikke. Hvis vi får 5 likes, så kommer vi ind til. Hvis vi 5 likes, så laver vi What You Will'er. Ekstremt. Nej, hvis vi får 5 likes, så laver vi noget andet, så spiser vi chili. Ja, 5 likes, og vi spiser chili. Se på grillen.